og velkommen til Mad i Trin. I dag der skal vi lave nogle rigtig lækre grillspyd med kylling og nogle bagte kartofler. Det bliver skønt og dejligt let. Jeg har taget Smilla med i køkkenet i dag, og jeg har taget Alexander med i køkkenet. Og Nemo ligger nede på gulvet og håber, at han vil tage på nogle ting, som han kan få lov at spise. Smilla, vil du starte med at fortælle, hvad der skal i det her? Ja. Lige et briskåret stykker, peberfrugter, bagekartofler, olivenolie, sennep, honning, sesamfrø, grillespyd, stagnol og citronsaft. Det var godt, Smilla. Vil du ikke lige starte med at gå hen og vise, at vi skal have vasket nogle hænder? Kartoflerne skal i hurtigst muligt. De skal nemlig have noget længere tid end kyllingen. Alexander, vil du sætte ovnen? Ja. Den skal stå på 200 grader og varme. Det var godt, Alexander. Nu skal vi have ordnet vores kartofler, og der er nogen, der godt kan lide at spise skrællen uden som bagekartofler. Så starter med at hælde kartoflerne ned i vasken. Og så laver jeg et stykke staviol. Så skyller jeg kartoflen rigtig, rigtig godt. Lugt og over det hele. Kartoflen er stor. Ja, det er den, når det er sådan en bagekartofle. De er lidt større end de almindelige kartofler. Så lægger man den på sit staniol og pakker simpelthen bare siderne op omkring. Lukker godt til. Så er den klar til at komme ind i ovnen. Og sådan skal vi også have gjort med de andre. Smilla, vil du skylle kartoflerne, og så kan Alexander pakke dem ind? Ja. Ja. Godt. Det var godt, I to. Alexander, vil du sætte den op på brædpanden, så de kan komme ind i ovnen? Ja. Sætter du dem ind i ovnen, Alexander? Ja. Her skal de stå i cirka 3 kvarter. Og så skal vi have sat vores grillspyd ned i et glas vand, og det gør vi, fordi at ellers så kan de godt finde på at brænde på inde i ovnen. Og desuden, hvis de bliver fyldt med vand, så suger de ikke alt kyllingesaft. Smilla, vil du putte vand i et glas? Ja. Bare fyld det helt op. Godt. Og så sætter du dem dernede i. Spidsen nedad. Og så skal de bare stå og trække vandet, imens vi lige laver marinaden. Når vi skal lave vores marinade, så starter vi med 1 dl med olivenolie. Godt op. Du holder fast, Smilla. Sådan. Så må du gerne hælde ned i den store skål. Fint. Så vi har 2 spiseskefulde honning. Hvis du holder skeen, Smilla, så trykker jeg. Hælder den i. Honning. Og en mere. Og så skal vi have 2 teskefulde sennep i. Vil du gøre det, Smilla? Godt, og så må du gerne brede det godt rundt. Så skal der 1 teskefuld citronsaft. Og du rører igen. Og til sidst så smager vi det til med en lille smule peber og en lille smule salt. Sådan der. Og imellem vores kyllingestykker på spyd, der vil vi sætte noget peberfrugt. Det skal lige skylles, inden vi kan ordne det. Vil du gøre det, Smilla? Ja. Det er rent rundt. Godt. Når man skal skære et peberfrugt, så starter man oppe i den her side, hvor blomsten sidder. Og så skærer man lige hele vejen rundt her. Man er nået hele vejen rundt, så kan man sådan lige vride låget af.
Og så får vi nemlig de her kerner med ud. I hvert fald de fleste. Der sidder ikke så mange herinde tilbage. Dem kan man lige hive ud. Sådan der. Så. Og så kan man slå de sidste ud. Så er den tom for kerner. Flytter dem lidt. Og så skal vi have skåret det i tern. Det kan man gøre ved at lave nogle lange slices her. Læg dem ned. Og så skærer man simpelthen i en god stor tern, så man ikke ødelægger peberfrugtet, når vi skal have pindestukket igennem. Sådan en god størrelse her. Og når vi har gjort det med vores gule peberfrugt, så gør vi det samme med det røde og det grønne. Og man kan samt også bruge alt muligt andet end peberfrugt, og det kunne sagtens være champignon eller løg eller tomater, eller hvad man nu lige kunne tænke sig at få på sådan et grillspyd. Nu skal vi til det sjove. Nu skal vi til at bygge vores grillspyd op. Jeg tager en pind fra det her vand, vi har haft lavet. Jeg tager et stykke kylling. Sætter på. Jeg tager et stykke peberfrugt. Sætter på. Kylling. Sådan der. Så lægger jeg den over på tallerkenen. Smilla og Alexander, vil I komme over og hjælpe med at lave nogle flere? Ja. Nu er vores spyd blevet færdig, og vi skal have den penslet med den her lækre marinade, vi fik lavet i starten. Og den er blevet dejligt tyk, at lige har stået lidt. Jeg rører lige for en sikkerheds skyld en gang igen. Så dypper jeg min pensel ned i, og så giver jeg et godt tyk lag her hele vejen rundt på mit spyd. Det er vigtigt, at man får det gjort over det hele, for ellers bliver det helt brændt der, hvor det ikke har noget. Og så ned på vores brædpande. Alexander, vil du aftage? Det var rigtig godt, Alexander. Det sidste, vi skal have gjort, inden at vores spyd skal ind i ovnen, det er lige at putte nogle sesamfrø henover. Og det drysser man bare lige over. Så. Vil du sætte den i ovnen, Alexander? Ja. Og nu er vores kartofler næsten færdige, så dem sætter vi ned i nederste rille, så vores kylling kan stå allerøverst. Gode. Kyllingespydene skal have cirka et kvarter. Tror du kan få plads til dem på der, Sandra? Ja, og få det brændende. Nu skal I høre her, Smilla og Alexander. Jeg har taget et af vores grillspyd, og jeg har knækket det i tre stykker. Den ene er helt lille, så er der en, der er midt imellem, og der er en, der er stor. Og jeg tænker, at mens at vores kylling og kartofler er inde i ovnen, om I vil være med på en lille leg, hvor vi spiller om opvasken. Er I frisk på det? Ja. Det vil sige, at jeg gemmer de her inde i min hånd, og den af os, der får den lille, skal vaske op helt selv. Er I friske? Nej. Og jeg sætter dem her inde i min hånd, så jeg blander lige rundt. Og så sætter jeg dem inde i min hånd, så I ikke kan se noget. Sådan der. Så stikker der kun lige nogle små spidser op, og lige om lidt så trækker vi, og den af os, der får den lille, vasker op helt selv. Mm-hmm. Er I klar? Ja. I må trække. Jeg har den der tilbage. Smilla, du tager den. Og du slap for opvasken. Og hvem har den lille? Godt gå, Sandra. Nu har vores kyllinger stået herinde i et kvarter. Vi kigger lige til. Kartoflerne har fået cirka 3 kvarter. Ej, de er perfekte. Prøv lige at se her, børn. Lækkert, ikke? Så der er et sted, hvor vi kan sætte det varme af. Nå, børn. Nu skal vi smage. Er I friske? Godt arbejde. Godt arbejde. Yes! Yes! Prøv at se, man kan lige putte lidt smør ned i kartoflen. Det smager så rigtig godt. Man putte klump ned i den. Lige ned i revnen der. Det gør. Kan du da se? Mm. Må du spise? Ja, du må gerne begynde at spise. Jeg vil have lidt salt på kartoflen. Det er jeg så da ikke. Ja. Så, lad os smage. Mm. Jeg smager. Husk at like, subscribe og tryk på klokken, hvis du har en besked om, når der kommer en ny video op på kanalen. Hvor har I smagt? Det smager sindssygt godt. Ja. Det er det.
Ja. Det er godt anbefale, hva'? Det smager perfekt. Perfekt. Ej, hvor er I god. Og det er ret nemt, faktisk. Ja. Tak fordi du så med. Jeg håber, du følger os en anden gang. Hej hej. Det var det også. Hej hej.